Moin! Velkommen til en ny video her på kanalen. Så er det tredje slet, der står for døren. Eller vi er faktisk i gang. Vi har lige fået kørt lidt, et par hektar i går, og så har vi startet nu her igen til morgen. Og vi har allerede de første små 30 hektar i dag. Og der er ikke så meget græs på, som der har været de andre gange. Egentlig havde det måske været bedre at vente lidt, men nu er der meldt en hel uges regn igen. Så nu tog vi beslutningen om bare at få det af. Egentlig ville vi bare have snit et par enkelte marker og noget ro og vække. Det ro og vække skulle slettes for snits for anden gang. Men det var vist bedre bare lige at tage et tredje sæt nu, så det er det vi gør. Må vi se hvor meget vi kan nå at få inden vi skal, eller inden det begynder at regne, hedder det. Så, nu har jeg ikke lige helt vejrudsigten her til morgen, men det kan være at det er blevet udskudt lidt igen det regn, men ja, det er godt at vide. Nå, nu har vi lige haft en lille kort pause, eller man skal sige, der har lige været noget galt med riven. Men nu kører vi igen. Nu kører de med to 12 meters river, og for lige at komme lidt foran nu her. Så det er fint lige at komme i gang igen, så kunne du også lige tørre lidt ud det hele. Kører du lige med en masse Ferguson dernede. Vi er på den anden side af 100 hektar nu med det vi har taget i dag og i går. Men jeg ved sgu ikke lige helt præcis hvor meget vi kommer til at tage i alt. Det kommer lidt an på vejret i morgen, tror jeg. Det må vi lige tage en vurdering af i aften, hvor meget der lige skal skovlægges. Fordi som det ser ud nu, så er det i hvert fald først regn igen i morgen aften. Så der kunne vi jo sagtens nå at blive færdige med det hele. Kommer der også nogle droneklips. Jeg har lige fået filmet til videre to klips med dronen. Det har lige passet lidt, når vi lige har holdt lidt stille. Så den vil jeg prøve at se, om jeg kan få klippet ind nu her også. Der er en, hvor de lige river lidt, så er der også en i morges, hvor der blev kørt fra. Nu må jeg se, hvor meget jeg kan nå at få revn, eller revn. Nu har jeg kan få filmet med dronen sådan i løbet af dagen. Det er jo ikke lige nemt at skulle filme, når man også skal køre samtidig med. Jeg kører lige en gammel T hjemme med en 12 meters glasrive deroppe. Jeg ved sgu ikke om man kan komme igennem der, men det finder han lige ud af.
være meget mere i vognen, lige kun lige lidt op foran den anden vogn. Jeg bliver reddet med nogle 12 meters river, så det går ikke så hurtigt det hele. Det er fandme bare vende og dreje hele tiden. Stadigvæk kører med to. Det kan være, at ham den anden rive kører på en anden mark. Eller i hvert fald den Deutz, hvor jeg lige fik filmet lidt med dronen. Så kører man i 42'en der foran, og det står fik i vognen.
Ja, så blev vi færdige for den her omgang med at snitte det græs. Det blev til ca. 260 hektar eller noget i den stil.